Er det hyggeligt? Ja. Det er. Kæmpe lag flødeskum. Det er bare sikkert. Ja, ved du hvad der også er i? Hvad? Der er også is. Prøv at se her. Nej! Sådan er spinde. Thank you.
kommer ordentligt dansk i Rik Verdi Klein. Er det hyggeligt med løb? Ja, det tror jeg, det er.
Ja. Må ikke sige, at det stadig inde. Der skal man ikke lige at spise en stor is, det ser det, inden man går ud og prøver det. Godt. Han er sjov, ham der, ja. Ikke? Han er også skør. Spis din is, hun spiser bare. Okay, det er kedeligt at vende dem sådan der. Fest og farmor, moster. Far. Fars moster. Ama sis bob joko yaaji mu tofi ngi genn benen chef ci ganna ko tebe så det er ældre, men det der er på skylden, det har de nok også selv flettet faktisk. Den anden rådgang med anden. Hvor er det? 30 sekunder. Hold da op, ja, du er så færdig. Ej, Malu. Ja, det er din Malu. Josefine. Min far har lige sagt til Malu, du skal have sådan en der til håret. Derop. Kunne du tænke dig sådan en der i håret? Som du kan sætte i håret. Jeg vil gerne have sådan en der. Ja, så bagefter kigger vi på, hvad for en du kunne tænke dig. Så kan hende dame sætte fast i håret på dig. Ja. Ja, det kunne du godt tænke dig. Josefine, bliver det fint? Ja. Der er en der oppe. Se dig en med pik. Åh, du ser sej, Øske. Kan vi lige tage ham op? Kan vi lige tage ham op?